World Trade Center i New York er ramt af to fly. Begge tårne på centret står lige nu i brand. Alt synes at være kaos. Amerikanerne er lige nu i gang med at evakuere bygningerne. Der skete det for knap en halv time siden, så ramte et formodet Boeing 737 ind i det ene tårn omkring 80's 20. etage, og det brød i brand. Et lille kvarter senere, så rammer endnu et fly det andet tårn, og derfor står begge tårne nu i brand i Navnstofte. Det er ikke meget, vi ved lige nu. Først talte CNN om, at det var en navigationsfejl på det første fly, der ramte det første tårn. Det er næsten utænkeligt, at det er en navigationsfejl. Alene af den grund, at der kommer altså ikke fly, hverken civile fly eller militære fly, hen over den del af Manhattan. Det er fuldstændig utænkeligt. Og Kennedy Lufthavn ligger langt derfra, og New York Lufthavn ligger også langt derfra. Så der er alt muligt grund til nu at have en mistanke om, at det her, det er altså terrorisme.